Et par stykker, jeg godt kunne tænke mig at vise her, det er fra noget, der hedder Felix. Et pladeselskab, der hedder Felix. Og det var faktisk Intramission, der havde det pladeselskab, hvad det også er stærkt præget af. Det er udpræget åndelige sange. Og det meste af det er med noget, man kalder strengekorsmusik. Hvor at det er, altså... Hvor at jamen altså helt enkelt, det er kun strenge instrumenter, man har i brug. Sådan lidt en langt, langt ude halvfætter til sådan den tidlige franske jazz med Django Reinhardt og Quintet du Hot Club France, ikke altså. Hvor at der kan man sige, der sad der nogen og spillede jazz udelukkende med strenge instrumenter, der ikke var andet. Og det er faktisk det, vi har her. Og jeg tror nok, du må ikke hænge mig op på det, men jeg tror nok, at det er en ren nordisk tradition. Og når man ser de der engelske filmer, sådan noget af Frelsens Herre står, de står altid der med blæseinstrumenter, og så står der en eller anden lille tyk fyr der i baggrunden med en tuba, ikke, og sådan noget. Og jeg tror nok, det der med strengekor, det er faktisk en ren nordisk tradition, hvis jeg ikke tager helt fejl. Men udover de der strengekorsplader, så er der jo også andre ting imellem. Der er den meget fornem kongelige kammersanger Frans Andersson har indsunget nogle plader på Felix, som jo sådan var en meget markant stemme, altså selvfølgelig som sådan en uddannet operasanger, så selvfølgelig kunne han synge, men altså det er også en meget karakteristisk stemme, man kan altid høre det ham. Og ja, Boelsen Kvartetten er også med på nogle af de Felix-plader. Ja, der har vi jo noget af det igen. Altså, der er vi selvfølgelig over i noget i den mere folkelige ende, men stadigvæk, ikke? Der var også bare sådan en helt bestemt klang, hvor man kan altid høre, når det er dem. Der kunne de altså et eller andet, de gamle der. Men det er jo også nogle ting, der er sjove. Så kan det godt være, man synes, det virker lige krasbørstigt nok med sådan nogle titler her. Langt bag om rum som hvide, det lyder ikke så slemt, men altså, underfuld dejlige eden, hvor jeg går i skove, bjerge og dale, stille, vær stille. Nå, jeg har ikke fået, det er ikke lige de værste i stakken, jeg har fået fat i her, sådan med, der var en, der var villigere. Det er jo, som sagt, det var Intramissions pladeselskab. Det her Felix, det er jo nogle sjove plader, altså. Men selvom at de er fra en gang i 50'erne, så vi er sådan lidt længere frem i tiden, men jeg synes egentlig, det er med til at indkredse en lidt pussy pointe, fordi at det er som om alle de udenlandske strømninger, der er kommet til Danmark, de har på en eller anden måde taget form efter et eller andet, der var der i forvejen. Der har ligget nogle traditioner i dansk musik. Der har været Danmarks Melodibog, Højskolesangbogen osv. Der har været en revytradition osv. Og sådan nogle ting. Altså, hvor der har været noget, som ligesom har været der, som det nye er blevet indlejret i. Og det synes jeg sådan set godt, man kan mærke, både med jazzen og rocken, og hvor så er der blevet lavet sjov med det, altså med jazzen, med, hvad hedder han, Olof Rudbeck, der lavede den der Tiger Rag-parodi, og så var der, hvad var det, han hedder ham, der lavede den der Wollesens Boogie-Woogie-vals, og det kan man sige, det er så parodier på det, men man laver jo sjældent en vittighed, uden at det på en eller anden måde har en eller anden form for forbindelseslinje til virkeligheden og noget reelt. Og det var jo det samme med rocken, der kom, ikke? At Gustav Winckler laver den der københavner-rock, ikke? Med en spillemand snappede fiolen fra væk og gik i den grønne skov og spillede rock'n'roll, ikke? Altså, som sagt, ja, det er en joke. Men joken har faktisk hold i et eller andet reelt i virkeligheden med, at det er ligesom om, der er et eller andet, som det nye så bliver indlejret i. Og det synes jeg er en interessant proces, den der.
Og det er jo egentlig det, der gør det muligt at overhovedet tale om dansk musik. Og altså også over i noget, som altså hverken er Weisse eller Carl Nielsen, men altså hvor vi er over i pop og rock. Og hvor der er nogle strømninger, som ja, som synes at være noget specifikt. Og selv sådan noget som, altså for eksempel alle de der pop-rock-grupper der i 80'erne, og hvor, jamen de havde jo i virkeligheden sådan en meget anonym og international lyd, men så alligevel, det er jo ikke, det lød jo ikke bare ligesom ting inden for engelsk og amerikansk pop-rock. Altså, det kan godt være, at man kunne høre, at nå, okay, de har nok hørt noget Toto, de har nok hørt noget Huey Lewis and the News, de har nok hørt noget Supertramp, noget 10cc, og så videre, så videre. Altså, at man godt kunne høre de Billy Joel, ikke? At man godt kunne høre, at de havde lyttet til alle de ting, men så havde det alligevel fået en eller anden drejning, hvor det var ikke bare, at man kunne tage et nummer med News eller Rock Casino, og så sætte en engelsk tekst på, og så ville det ligesom være ligesom noget på det engelske eller amerikanske marked. Altså, like it or not, og uanset hvad man så mener om den bølge, så var det på en eller anden måde et særligt dansk fænomen. Og se lige præcis omkring det, så kunne jeg godt tænke mig, at den her gamle dansk og svensk første del, der er så en anden del, der kommer lige lidt længere frem i tiden. Men særlig første del her, den kommer faktisk netop i lidt indirekte en på det, så hvor jeg ellers bare plukker eksempler ud. Den her kunne jeg egentlig godt tænke mig at gennemgå i sin helhed. Noten til den, eller der er to noter, men altså de er ret kortfattede. Den ene, det er bare sådan rent praktisk en, at omfanget af det den svenske samling har gjort det nødvendigt at anbringe den i to kasser. Simpelthen, det er det, der står her. Og så hernede, så står der så, den nordiske toneskyldende æra fra Eva Totokviser og Gugula Aller Jazz over Four Jacks og Pigtråd. Ja, og så videre, og så videre. Altså, ja, der er kort gjort rede for, hvad er det for noget, det her. Og når man så begynder fra en ende af, så begynder den med den her, altså udgivet i anledning af pladeindustriens 100-års jubilæum, populær underholdning 1877-1977. Der er sådan først lidt med Edison og hans indspilning der, som jo altså ikke er specielt dansk, kan man så sige, men så det danske begynder egentlig i 1930 med en Nybodersfri pris med Olga Svendsen. Og så kommer ender vi op i 70'erne med Bamses Venner og Vimmersvej. Ikke? Men altså, og det er da ikke specielt sjældent den her, og ikke rigtig noget værd, men altså, det er en sjov ting alligevel. Men et godt supplement til den, det er så den her, der hedder Københavnerliv 1920-1955, revy, cabaret og refrain. Og der kommer jo så alle mulige ting. Og det er, ja, den begynder helt tilbage i 1920, Sov Dukke Lise, med Ingeborg Brun Bertelsen. Så så kan man altid diskutere, skulle den have stået før den her, men altså, den her, den kommer ligesom tilbage til noget af det allerførste indspillede materiale, der overhovedet findes. Og så hopper man ligesom ind her. Og så over på den anden side af sundet, en mand, jeg i hvert fald har meget respekt for, Evert Taube, og en anden af de berømte svenskere, Edvard Persson. Og så kommer vi ellers op i, der er den her plade, den hedder Den Gyldne Svingtid, som er, jamen altså, det er jo altså sådan en opsamling af sådan noget guldag eller jazz, men sådan set kun en smagsprøve i forhold til det bokssæt, jeg har her, som jo altså er et helt bokssæt med, hvor mange plader er det lige, der er i? Der er 1, 2, 3, 4.
fire LP'er med dansk guldalder jazz. Og i forlængelse af det, en af de mest kendte navne inden for det, en glimrende opsamling her med Leo Mathisen, og en anden af hovednavnene, Svend Asmussen, det er en af hans senere, den er fra, jeg tror, den er fra en gang i 50'erne, den her, tror jeg nok, med Svend Asmussen. Så selvfølgelig Scandinavian Shuffle, som han jo lavede sammen med Ulrik Neumann og Alice Babs. Hvor de jo altså lige havde gang i noget der. En af Svend Asmussens senere research, som han jo altså lavede sammen med Ben Tigpen. Og så er det, hvis vi nu lige går tilbage til den der 50'er ting der med han, det orkester, han havde der, så prøv lige at se guitaristen. Er der noget, der virker bekendt ved ham? Ja, det er der da, for det er en meget ung Jørgen Ingmann. Så som sådan en sammenhængsopfølger, så kommer der altså lige lidt Jørgen Ingmann her, en af hans tidlige plader her, og så en af hans 70'er plader her. Så kommer der så en her, det er, der hedder Danish Jazz in the 50s, som det var Olofsen Records, der udsendte sådan nogle ting i 80'erne. Og nu Olofsen, det var jo sådan et relativt lille selskab, så jeg, uden at kunne sige det 100%, så kunne jeg godt forestille mig, at der er nogle af de der udgivelser fra dengang, der faktisk er begyndt at blive en lille smule sjældne. Fordi det var ikke noget, der kom ud i kæmpe oplag. Altså, det var et lille selskab og så videre, og i nogen grad ret genre specialiseret og satset på en bestemt målgruppe og sådan nogle ting. Der findes også en volume 2. Den hedder volume 1, den her. Jeg har ikke volume 2. Jeg har haft den en gang, og vil gerne have den igen, så det er sådan en, der er på ønskesiden, så hvis jeg finder den en gang, jo, så ryger den ned i den her kasse. Men forløbet har jeg altså kun den første af de to der. Nå. Så over til noget helt, helt andet. Buster Larsen, en glimrende opsamling her, der hedder Busters mange ansigter. Og der er selvfølgelig alle de kendte. Altså her er jeg med Gøjlervogn, min onkel fra Minnesota, og Tubanes Hobby og alle dem der, de er jo her på. Altså så, det er sådan Busters greatest hits, ikke, vi har her. Og Ebbe Rude monologer, og der er også, altså igen, det er også sådan med de rigtig kendte der, ikke, altså med Begravelse i Nevada og Brudgommens far. Nej, Begravelse i Nevada er vist ikke på. Begravelse i Nevada er ikke på. Den har jeg så til gengæld på en 78'er. Nina og Frederik. Og så tre styks med Four Jacks. Den her, og denne her, og denne her. Og igen, så det der med at følge op på serier, og der ligesom kommer fortsættelsen, jamen det er noget, jeg ret konsekvent gør, at der er nogle få tilfælde, hvor at samme navn kan være ligesom skilt ad og stå flere steder, men i de allerfleste tilfælde følger jeg op på navnene. Og primus motor i Four Jacks, det var jo John Mogensen. Så der er lige en enkelt med ham. Og en af de ting, der var med til at give Four Jacks deres helt specielle klang, det var jo altså Bent Werthers særprægede stemme. Så der er altså også lidt Bent Werther, en her, hvor han er sammen med Gustav Winkler. James Rasmussen, han tog jo over til USA, og over i USA, der lavede han den her plade, der bare hedder Rasmussen. Det er også en af dem, jeg tror, den er vist nok ved at blive lidt sjælden. Det var en gang i 70'erne, han lavede den her. Nå, tilbage til de gode gamle dage. Teenage Love. Og så begynder der jo altså ellers at ske noget nyt med Hit House og så videre, og Pigsråden kom og så videre.